Hjemløs kvinde. Der var markant færre kvinder end mænd på fattiggården. Vi ved dog ikke meget om de få kvinder, der blev indlagt på fattiggården. De var oftest enten enlige mødre, prostituerede, ugifte, fraskilte eller flere af delene. De fleste var dog enlige mødre eller gravide, der ikke kunne forsørge dem selv og deres børn, og ren og skær desperation opsøgte fattiggården. Kvindernes børn blev i 9 ud af 10 tilfælde fjernet og anbragt på institution. Altså det, jeg tænker, det er, at når man er kvinde, så er man mere udsat, end man er som mand. Jeg tænker voldtægter og sådan nogle ting. Altså man må have en større frygt, end mænd har. Ja. Og det har jeg også været udsat for. Jeg har været udsat for voldtægt 2 gange. Jeg har været udsat for at blive for tæsk, blive tisset på, mens jeg har lagt og sovet med min sovepose. I min ungdom, hvor jeg stak af hjemmefra som dreng, der er der som 13-årig, der levede jeg som trækkerdreng. Ja. Og det betød jo faktisk, at jeg måtte prostituere mig for en seng at sove i mange gange, når det var snestorm udenfor. Ja. Jeg fandt som regel et offentligt toilet, jeg kunne sove på. Ja, det kunne jeg jo ikke engang, for det var der, bøsserne mødtes om natten. Ja. Det var ikke så heldigt. Rigtig mange kvinder, de får kærester for at have et sted at være. Og på den måde egentlig også prostituerer sig. Ikke fordi de har været forelsket i den her mand, men for at have et sted at være. Og der har jeg foretrukket gaden. Jeg har foretrukket at ligge under en bro. Jeg har haft rigtig svært ved at være sammen med mennesker, og det har gjort mig meget, meget utryg og bange. Det var meget mere trygt for mig at være alene. Altså, jeg følte mig svag på et forsorgscenter med personal og en masse mennesker omkring mig. Og det der med at stå alene og ikke vide, hvor man skal sove, og om der er et sted at sove, og om man skal gå sulten i seng, eller det kan jeg slet ikke sætte mig ind i. Jeg synes faktisk, at det var mere utrygt på forsorgshjemmet, end det var, når jeg fandt... Jeg havde sådan nogle små hemmelige kroge rundt omkring i byen, hvor jeg følte mig mere tryg, end hvis jeg sov på forsorgshjemmet, eller hvis jeg sov på nattjenesten, som er sådan et natherberg, hvor man sover 50 mennesker i samme rum. Og så har jeg været meget, meget, meget flov over at være hjemløs. Jeg har altid gjort meget ud af ikke at se hjemløs ud. Mens jeg var hjemløs, det var nok der, jeg havde allermest sminke i hovedet. Jeg havde den største maske på. Jeg havde, altså. Hvad med sådan noget som at gå i bad? Altså, jeg ved, det er min periode, men der er jo seksuel misbrug og alt det her. Og for at undgå, at det skete, så lå jeg værd med at gå i bad, eller værd med at vaske mig, gik i beskidt, læsede tøj og prøvede på at se så farlig ud som overhovedet muligt. Altså, jeg viser godt i dag, at det virker lige modsat på pitifile mænd, men... Jeg gik til de svømmehallen for at få et bad. Og du holdt dig ren, simpelthen? Ja, det gjorde jeg rigtig meget ud af, faktisk. Ja. Du har så meget kaos indeni, ja. Som du ikke kan kontrollere. Men du kan godt kontrollere det folk, de ser. De sætter håret op eller tager noget mascara på, pænt tøj, et eller andet. Som gør, at altså også for at føle, at man er lidt mere accepteret. Ja. Ja. Fordi hvis du ikke ligner det, du er, så er det okay. Ja. Man får jo også hele tiden at vide, at man skal skamme sig. Mm. Man skal jo bare tage sig sammen. Jeg har bare rigtig svært ved at se andre valg. Altså, at jeg havde andre valg. Jeg synes kun, jeg havde det ene valg. Og så... Men det har jeg været nødt til for at passe på mig selv. Og det var bedre, end at blive ved med at få tæsk af en psykopatisk mand, eller... Ja. Yeah.